Hold da nu kæft, mand. Og så er det en fordel at have sådan en lille sikker der saksliv der. Det var for højere, så det var for højere.
Det er rart, at du siger det. Hvis jeg lige bliver maskinen, så er det jo fint. Det var bare til nogle af dem, der kom til markedet. Ja. Som en ikke skulle være. Kirken, der er jo inde på en mur, der er en vold omkring. Kirken, der hvor de siger, der er det lige to skrænser. Vi finder den. Om to år, så kan du også. Hvad for nu? Lige have noget omkring halsen. Ja. Det er fandme den næste hund, jeg skal have. Det er sådan en. Jeg ved jo fanden kun, hvad der kan være i en fingerfølge om dagen. Ja. Og det gør jeg så godt nok i en almindelig konstruktionsstål, men altså, hvis det er helt af hævelse, så prøver jeg til at lave lige en tinder eller en hesteriv. For der ikke er døver. Ja. Det er jo helt lige mest. Nej. Nu er jeg stået med bruseren ned omkring benen bare, fordi den er den ikke vil. Noget, den her ja. Også, hvordan ser jeg skud? Ja, det er rigtigt. Det er noget, hvad hedder, det er noget, Thomas har lavet en gang, for mange år siden. Det skal lige have lidt mere i vinduet. Okay. Jeg fik da lavet de der, de kroge til vores køkken. Det er altid noget. Ja, det må man sige. Så har jeg lavet noget, sådan noget, nogle kroge til, det må i det blå sættet. Nå?